Hej og velkommen til daglig vedligehold af Comac Faizou-maskinen. Det her det er Faizou-maskinen, der gør sig gældende for CS700 og CS800 modellerne. CS800 det er den med high-dump-funktion bagtil, CS700 det er med manuel tømning, men ellers er det stort set det samme. Når du er færdig med at bruge maskinen, så er det vigtigt, at du vibrerer filteret. Det gør du på en knap, der sidder heroppe. Trykker den inde i noget tid. Så ryster den filteret, og nu kan vi lige prøve at se, hvordan filteret ser ud på den her maskine. Det er lidt forskelligt fra model til model, men det kan fx se sådan her ud. Så bliver det vibreret, og alt støvet falder ned i kassen. Og dernede i kassen, det er også der, det du har fejet op, det ligger nede i. Så tømmer du kassen, så er den klar til næste gang. En gang imellem, så er det også en god idé, eller i hvert fald med jævne mellemrum, lige at tjekke valsekosten, som sidder inde under maskinen. Lige sørge for at fjerne. Der må nemlig ikke ligge bånd dernede i, der kan vikle sig rundt om kosten, eller snor eller sådan noget. Det er vigtigt at holde den ren, for ellers kan det gå i stykker. Yes. Hernede, der har vi batteriet, som ikke er her nu, men det er vedligeholdelsesfrit, det batteri, der normalt vil sidde her. Så det vil jo så sige, at du ikke skal vedligeholde det med vand osv. Det du skal sørge for, det er, at når den er ved at være nede på de sidste ca. 10%, så skal du køre over og lade den op. Og så skal du huske, at du minimum 1 gang i måneden skal lade den op fra næsten 0 til fuld, så batterierne ikke falder sammen. Og så skal du undgå klatladning. Det er stort set de ting, du skal vide for at holde maskinen godt kørende. Rigtig god fornøjelse.